forskelligt fra person til person, hvordan man gerne vil fortolke kærlighed. Og om man får nok af kærlighed på et tidspunkt, eller om man ikke får nok af kærlighed. Ikke? Altså det er sådan meget forskelligt fra person til person. Man ved, at der er nogle personer, der gerne lever med en partner i 30 år, 40 år, 50 år. Der er nogen, der endda har 80 års jubilæum, altså, når de har levet sammen. Ikke? Og så er der nogen. Ikke nogen. Det er ikke vores tid her. Ikke vores tid, 50 år. Nej, det er måske vores gamle mor, eller mors far, eller sådan noget. Mm. Snak om 30 år siden, altså. Men ikke på den her tidspunkt. Folk opgiver. Det er også, jeg tror også, det er individuelt, men jeg tror, der er stadig nogle par, der klarer den. Altså, man hører altid om dem, der holder guldbryllup, altså. Mm. Platinbryllup, altså, whatever de holder. Og det er jo nogle par, der holder sammen så mange år, og stadigvæk finder, at det er så cool, at være sammen, og stadig vågne ved den samme kvinde eller mand, dag efter dag. Det er kærlighed. Okay. Det er kærlighed. Eller tryghed. Ja, men skal du sige noget eller net, eller? Jamen, kærlighed, det tror jeg. Ja, det kan godt være, det er kærlighed, når man har været sammen i så mange år, men jeg tror også, det er en kæmpe del af det. Det er tryghed. Jeg tror, at trygheden ved at være sammen, og jamen, helt klart, trygheden ved at være sammen, det er også en stor ting, tror jeg. Mm. Der er mange mennesker, der går fra hinanden, fordi de måske ikke elsker hinanden mere, men man går tilbage, fordi man savner trygheden. Ved at være sammen, ved at vågne sammen, ved at have hinanden, ved at spise sammen, ved at gå i seng sammen, med det hele. Gå i seng sammen. Det er ja, bedst. Altså ikke på den frække måde, vel? Men på den fede måde. Ja. Altså, den fede måde behøver heller ikke at være den frække måde. Call me Linda. Baby, love you. What the hell is guys talking about? Anyhow, amigos, vi skal spille bare en rigtig glad video. En glad video? Ja. Yeah. Oh. Det drejer sig også om kærlighed. Det er en gammel klassiker fra 80'erne, tror jeg. En hedder Dr. Hook. Dr. Hook? Ja, yeah. Kender du det? Dr. Hook? Ja. Yeah. Du kender ham godt, det hedder When You're in Love with a Beautiful Woman. Ah. Like Nene. Yeah, det hedder When You're in Love with a Beautiful Woman. Watch your friend. You're in love with a beautiful woman. Ride the horse. Ride the horse. Ride the horse.